monsteret så? Et skyggemonster, det kan man ikke slå ihjel. Hvad gjorde du så? Det eneste, man kan gøre. Hold så op. De tror på det. Jeg gør i hvert fald ikke. Jeg frøs det ned. Et sted, som kun jeg kender til. Se, det er derfor for gemmer skyggemonsteret. Der findes ikke noget skyggemonster. Hvis du ikke tror på det, kan du bare lukke det op. Nu er det jo første gang, I sådan skal være alene hjemme her i huset. Noget problemer? Altså, hvad kunne det ske? Jeg har det bare, som om der er noget galt. Skål, Daddy. Det er sådan noget, det er slet ikke sjovt. Det er slet ikke sjovt. Det skal du altså ikke gøre igen. Og tag håndjern med, ikke? De er jo sindssyge. Han er besat. Altså, hvad laver I, børn? Kom, vi må redde dem. Og ikke lang tid igen. Kan du ikke sige hej til din lækre mor for mig? Hvordan fanden er det, at de holder parkeret? Hvad sker der for dig? Du er fuldstændig gagak oven med dit hoved. Du ser I åndssvagt ud. Det er overhovedet ikke farligt. Er der virkelig et monster? Jeg kan mærke, hvor det er. Ups. Du bliver nødt til at få monstret ind i fryseren igen. Du? Hvad mener du med du? Jeg skal da ikke fange noget monster. Hvad skal man med en storbror, hvis han ikke tager meningen selv? Jeg håber virkelig, ungerne forstår, hvor alvorligt det her er. Lotte mig op! Det klarer jeg. Nej! Ved du, hvad jeg sagde til dig? Jeg sagde, at du er en snot forkælet møgunge.